godmorgen. Jeg har mere eller mindre lige stået op, lige ligget en halv times tid og lige bare slasket. Så klokken er 9:30. Så jeg får lige, som sædvanligt, I ved, en gang morgenmad. Ja. Jeg skal ikke lige helt, hvad planen den bliver i dag. Jeg tror, vi skal lige pakke sammen selvfølgelig. Jeg har lige sovepose og luftmadras og det der. Så jeg er lige op og børste tænder og lige ordnes lidt her selvfølgelig. Jeg tror at kraftigt, vi kører mod Aarhus. Stille og roligt bare derudad. Så der er flere af brødrene, der kommer fra Gilleleje og kommer til Aarhus i aften. Så jeg overvejer lidt at køre hen og mødes med dem der. Så men ja, vi må se, hvad dagen bringer. Stille og rolig kørsel, tænker jeg. Igen ud af alle de små veje. Nogle fede veje i går. Små og nogle. Og perfekt. Så. Tyskeren der, han kørte, han har cyklet helt fra Flensborg fra søndag. Cyklede, vi sad lige og snakkede i går aftes over bålet, og han kørte 140 km på cykel den første dag. Og så sådan lidt løbende, da han skal til Hirtshals. Tage færgen op til, ikke til Oslo, jeg kan ikke huske hvad det er, Lamik eller et eller andet, tror jeg. Og møde en veninde deroppe, så ja, noget af en cykeltur alligevel, vil jeg sige. Og lige sætte sig op, og så han har overnattet hos shelters der og havde med sådan, så han kunne lave mad, og jeg ved ikke hvad. Det er sgu vildt nok. På cykel, mand. Ja. Kan man bare se. Altså, jeg gør det jo også på cykel. Det er bare motorcykel. Rullede næsten 300 kilometer i går. Så det er alligevel utroligt at tænke på, at når man sådan bare kører rundt omkring i landet, så ryger du sgu alligevel nogle kilometer på. Så jo, men så lige børste tænder tid, og lige sætte hår og noget, og så ruller vi sgu videre. Ses derude. Ja, jeg har sgu allieret mig med Miki på klubben her, så han er pisseklog, åbenbart. Ja. Han har været rigtig meget rundt omkring og noget. Han sagde, at han så, jeg var i det der shelter der, og ikke så langt derfra, der var en eller anden kalkmine. Og det var altså et kig værd. Så prøver vi sgu lige gå ind og se, hvad det er for noget. Se om det er noget værd. Så kører vi videre bagefter, så vi ser på det. De spiller kraftet med Olsenbanden på tysk. Ja. Ja, museum, og så kommer vi ned til minen lidt senere. Et gammelt minetog. Vi var en del af kommandantskabet, og det var så siden, vi var jo sikkerhedsdernede. Vi skulle sørge for, at hvis der skete noget, så kunne vi redde for det. Vi kunne guide dem til nødudgangen, vi kunne slå en brand, og vi kunne finde dem, hvis det gik røg i det, og toilettet styrede sammen, så kunne vi
fængsel, eller hvad sker der her? Der mangler sgu et hoved, du. Der er nok nogen, der ikke har været så flinke. Imponerende. Imponerende, mand. Det er altså hugget ud i hånden, det her i gamle dage. Vildt. Vildt. Og kraftigt med koldt dernede. Ja, imponerende at tænke tilbage på, hvad man kunne lige omkring slutningen af 1800-tallet, starten af 1900-tallet. Der bankede man altså miner på håndkraft. Kørte det ud, fair nok, de havde vogne, der kunne trække det ud og sådan noget, men altså alt blev hugget ned med hånden og læsset i bøger og helt lortet. Jeg synes, det er imponerende. Virkelig imponerende. Det var sgu godt at køre hertil og kigget. Jeg er sgu meget... Jeg kan sgu godt lide det der historie der. Det er jeg sgu meget til at sige. Så tak til Miki helt sikkert for at lige råde til det her. Så havde jeg sgu nok ikke set det. Han skrev til mig i går aftes, at han så, hvor jeg var, så jeg skulle 100% køre herud og kigge vejr. Og det må jeg fandme sige. Det er imponerende, det her. Det er vildt. Og en gammel brønd her. Der har været noget hus måske, der er indgang der. Noget hus eller i siden her. Alt det her, det er kalkbjerge, som er blevet udvundet dengang. Det er Tingbæk hedder det. Kalkmine. Så folk må læse om det, hvis I har lyst. Det er sindssygt fedt at se. Helt sikkert. En gammel vandmølle. Den kører så ikke lige så meget nu, de har åbnet på slugen. Ja. Tænk, man boede sådan her i gamle dage. I sådan nogle her. Godt nok ikke lige her. Det her, det var jo festsalen. Men varmekilden, det var bare et bål i midten, du. Ja, men det er noget med luksus i dag, var. Og lige tæt for gulvvarmen, bum, så har man det lige, som man gerne vil have det. Altså vildt nok. Vi ser her, der er et eller andet her.
Det er nok sådan, det har set ud. Så er der nok kun det her ene hus tilbage. Det er vildt. Imponerende her også. Imponerende. Vi har det sgu godt i dag, tror jeg. Jeg er lige på trapper. Det der, jeg lige filmede før, det er den gruppe der. Det er en model, der har ligget her. De har afmærket med sådan nogle sten, hvor det har ligget. Der lå der 4 huse, sådan nogle firkantede nogen, som I lige så før. Altså, det er ret imponerende. Igen, jeg elsker natur og historie. Jeg er meget fan af vikinger. Jeg siger måske også lidt her. Jeg er rimelig meget hård, ikke lige noget til frisøren, men vikinge-inspireret, ikke? Så, det er vildt. Der lå der et hus der. Der lå der et hus der. Og et hus derovre. Og så et derovre. Og så tilsvarende derovre, der lå på samme måde og hele vejen rundt. Altså, ret vildt. Og så det område her. Et slot, eller hvad? Det er vildt. Jeg elsker historie. Jeg ønsker, jeg kunne have mine unger med, så de også kunne få sådan noget historie her. Det ville være fedt. Det er en solotur. Det var sgu godt nok også ret flot, vil jeg sige. Igen imponerende historie og alt det her. Nu tror jeg kraftedeme med... Undskyld. Jeg kigger lige på GPS'en, der vi er jo sådan lidt på vej nedad. Jeg tænker, vi skal bare være i Aarhus omkring aftensmadstid, så klokken er 1 nu, lidt over 1. Så vi har masser af tid, så jeg tror sgu lige, vi tager et lille smut over. Så lige op over Randers, der ligger Hvidstens Kro. Det må jo næsten, uden at være sikker, være den kro, som er med i den der film, tyskerfilm, eller dansk-tysk film, hvor der er Hvidstens Kro. Så nu kører vi sgu ned og kigger på den også og ser. Det er historie, det kan vi godt lide. Ja, her i Jylland, ikke? Der kører de som sindssyge. Der er spændt, der har tabt sin trailer i en rundkørsel. Den er sgu god nok. Det er sgu den krog. Fedt. Samtidig er en Halifax 2, en 4-motors bombemaskine, startet fra Thamesford-basen ved London med kursen sat mod nordøst. Resten af de ca. 12 mand store modtagehold indfinder sig også på pladsen, heriblandt dyrlæge Iversen i sin bil og vognmand Anders Vending i sin ladvogn. Væltene sætter landingslysene op i stedet. Det er jo som at se filmen igen jo.
synes godt nok, det er en vild historie. Tænk, hvad de mennesker har gjort for vores frihed og for os. Det har gjort, at Danmark er, som det er i dag. Utroligt, må man sige. Uha, al den historie. Det er dejligt så langsomt. Samling. Kom de endelig halvdelen for Gilleleje i dag. Og så kommer næste halvdel i morgen tidlig. Så kører de i morgen tidlig fra Sjælland. Ja.